Under krigen kom 250.000 tyske mænd til Danmark, klædt i flotte uniformer. Det var manden i hendes liv. Jeg opfatter mig selv som et elskovsbarn, et lykkebarn. Knap 6.000 blev registreret som børn af tyske soldater. Jeg kan godt huske den tyske soldat, der var Margots far. Han var en flotte fyr. Han vidste ikke, vi kom. Og så kan jeg se hans hoved, da vi træder ind og døren vi tog. Se med om Bunkernes børn i næste afsnit af Bunkerne.